At organisere, gemme og udskrive et Inspire-dokument, det er det, det skal handle om her. Vi starter med organisering af dokumentet. Når I laver jeres besvarelse, så er det vigtigt, at hver opgave får sin egen opgave i 10 egen Inspire. Så her i det her dokument, jeg har åbnet her, der er en opgave 1, en opgave 2 og en opgave 3. Jeg kan se, at nogle af opgaverne består af flere sider, og den ene består kun af en enkelt side. I opgave 1 kan jeg se, at der er en funktion fax defineret, og det er der faktisk også i opgave 2. Der er det en anden funktion, der bliver kaldt fax. Og det fungerer helt fint, fordi de to funktioner bor i hver sin opgave, og derfor så bliver de ikke blandet sammen. Hvis man bruger en funktion fax i flere udgaver i den samme opgave, så bliver de to, altså så bliver funktionerne blandet sammen. Det kan ikke lade sig gøre. Så sørg for, at for hver opgave, du skal lave, der opretter du en ny opgave i Inspire-dokumentet. Og det foregår jo heroppe, man indsætter opgave. Ja. En anden ting, der kan være smart, det er at navngive opgaverne. De bliver automatisk navngivet opgave 1, opgave 2, opgave 3 osv. Men lad os sige, at opgave 3, som i mit tilfælde faktisk er en eksamensopgave, der vil det være mere naturligt at kalde den et andet navn. Så jeg klikker her på opgave 3, og så højreklikker jeg og vælger omdøb. Og så kan jeg skrive og slutte af med enter. Så har den fået et nyt navn, den opgave. Ja. Læg også mærke til, at i den her opgave, der har jeg faktisk fået indsat en opgavetekst. Man kan godt indsætte billeder og dermed opgavetekst i sit dokument. Og det betyder i det her tilfælde, at siden er blevet meget lang, så hele sidens indhold kan ikke ses på et skærmbillede. Og det kommer til at have betydning, når jeg skal udprinte eller gemme som PDF. Ja, lad os gemme dokumentet nu. Jeg går op i fil, og så kan jeg bare vælge gem dokument eller gem som. Når jeg vælger en af de to her, så gemmer jeg i Inspires eget format. Det er det, der hedder .tns. Filerne kommer til at hedde .tns til efternavn. Og det er sikkert fint nok i mange sammenhænge. Det er muligvis sådan, du skal aflevere dine opgaver. Det må du lige snakke med din lærer om. Men om ikke andet, så til eksamen, så er det ikke godt nok at aflevere i Inspires eget format. Så skal du konvertere din besvarelse til et PDF-format. Og det kan man ikke gøre her igennem. Der skal man ned i udskriv-menuen. Udskriv-menuen bliver brugt til at konvertere dokumenter til PDF, og det bliver også brugt til at udskrive på en printer. Hvis du ikke har en printer installeret på din computer, så har du sikkert ikke nogen udskriv-menu. Så det bliver du nødt til lige at få gjort først. Du behøver ikke installere en fysisk printer, du kan bare installere en PDF-printer, det vil sige et lille program, der kan konvertere til PDF-filer. Og du kan finde nogle gratis PDF-printer, du kan bare google navnet PDF-printer og installere. Så hvis du ikke kan finde udskriv her i menuen, så er det altså fordi du mangler en printer. Jeg går ind i udskriv. Og så kan jeg se mit dokument herover, hvordan det ser ud lige nu. Og jeg kan bladre i det. Og jeg kan se, at det er jo ikke det hele, der er med, fordi den side her, hvor opgave 3 starter, der kan jeg kun se starten på siden, og det meste af teksten bliver slet ikke vist. Det er jo ikke særlig smart, så det skal jeg have rettet op på. Hvis man går op her og ser til udskrift synlig del, så i øjeblikket er altså kun den synlige del, der bliver skrevet ud, men det er jo ikke godt nok. Jeg bliver nødt til at udskrive alt. Så kigger jeg lige efter, at det hele er med. Man kan desværre godt risikere, at der mangler noget her, selvom man har valgt udskrive alt. Jeg kigger lige igennem.
så er der selvfølgelig lidt spildplads på siderne, men sådan må det være. Her har vi den lange side i opgave 3. Den kører faktisk over hele to sider. Og her har jeg det sidste. Det ser rigtig fint ud. Det ser ikke ud, som om der mangler noget her. Hvis man oplever, at der mangler noget, det kunne fx godt være i den første opgave her, at der kunne blive skrevet noget af det her, ja, så skal man lige prøve processen en gang til. Altså prøve at gå ind i udskrivmenuen en gang til og se, om det hjælper. Det plejer at hjælpe efter nogle forsøg. Men det kan godt være, at du skal prøve 2-3-4 gange. Det er desværre en periodisk fejl i programmet. Nu ser det fint ud. Så vil jeg også gerne tilføje en overskrift. Det kan jeg se, det har jeg gjort ved en tidligere lejlighed. Men det gør man hernede, og man redigerer sidehovedet. Og jeg har så skrevet mit navn og mit holdnummer, og det kan være, der er andre ting, der skal stå også. Men det er nok også noget, din lærer kan forklare dig om, hvad der skal stå. I eksamenssituationen er det i hvert fald vigtigt, at du skriver et ordentligt sidehoved. Ja, og så skal du bare vælge, om du vil gemme som PDF hernede, eller om du vil udskrive, hvis du har tilknyttet en fysisk printer. Jeg klikker på PDF, og så skal jeg vælge, hvad dokumentet skal hedde, og hvor det skal ligge. Og lad os bare sige, at jeg gemmer det her. Der havde jeg gemt det i forvejen. Og så er det gemt. Så nu ligger det altså som PDF. Og du vil ofte komme ud for at skulle aflevere din besvarelse i en PDF-fil.